Hej YouTube, det er mig, Jonathan, Gamer MC igen. Og ja, sidste episode, der sluttede jeg jo her, hvor jeg står lige nu. Her, nå, hvis I kan huske det, det var her i området. Herover huggede jeg noget kul, og der er der en ko. Ja, men så fortsætter vi lige, hvor jeg kom fra. Jeps. Okay. Hvor er de kører? De er deroppe. Okay. Skal vi gå derop og nakke dem? Eller hvad siger I? Ja, okay. Det er lige meget. Det er også bare køer, ikke? Hvem vil have en kro? Og hvad er det? Hvis I går ind på YouTube og skriver The Creek of Magic, så er det en anden film, som min anden kanal har lavet, som hedder Jonalex. Og den kanal, jeg ved ikke om I kan huske det, men jeg sagde, det var mig og min gode ven Alexander, der havde lavet den kanal, og vi havde slettet de dårlige videoer. Men I må meget gerne gå ind og sub den og like den og alt hvad man kan. Fordi så bliver vi rigtig glade, hvis I gør det. Det har taget os lang tid at lave The Creek of Magic. Det er faktisk ikke en Minecraft-film eller noget. Det handler om en sø, som der gør en uovervindelig, kan man, eller stærk, ikke uovervindelig. Og der, hvad hedder det? Det er så meget med magi og sådan. Og jeg er ham med det brune hår. I kan se på mit skin, så jeg har også brunt hår her. På Jonalex, der er Alexander, han har lyst hår. Dø, grise! Det bliver sjovt det her. Grisedræberen Jonathan. Gamer Jona MC. Nå, så gik det. Så må vi lave et stensværd nu. Jesus Christ. Hvad siger I? Synes I, at jeg skal begynde at lave mit hus nu? Der er gået 3 minutter. Sådan cirka. Ja. Eller nej, faktisk ikke. Jeg går ikke i gang med at lave et hus, før jeg har hugget en masse træ. Jeg kan faktisk også godt lide birketræ. Som vægge for eksempel, eller gulv. Men ikke som hus. Nej, faktisk. Ja, okay, men de har en flot farve, hvis man tænker på det. Der har det faktisk. Ja. Jeg har en god fornemmelse af, at vi snart finder et eller andet godt. En munkeby. Det kunne bare være rart, at der lå en om bag det bjerg, eller derovre, eller. Men jeg kan lige så godt indse, at der sikkert ikke er noget. Eller jo, der er jo helt sikkert noget. Ulve.
Hvis dog bare jeg havde nogle knogler. Hey! Nu får jeg en idé. Øjeblik. Lidt, ja. Det skal egentlig bare være et skeleton, jeg finder, og så får jeg nogle knogler af den. Det kunne være dejligt. Nå. Edderkopper. Nu kan jeg da lave en bue, når jeg har nakket det her. Hvis jeg får... Hey. Skeleton, dø! Og så får jeg ikke nogen bones af den. Nej, for bare irriterende. Nå, jeg tror faktisk, at jeg slår mig ned i det her område. Måske kunne jeg lave et hus ud af det. Ja, det kunne være rart. Ja. Det kan jeg ikke lide. Jeg vil bare have et skeleton. Ja, et skeleton. Det er det eneste, jeg forlanger. Men, ja, okay. Jeg troede lige, jeg havde ramt den ulv. Attack! Die! Okay, så får jeg en kartoffel. What? Er det hver dag, I får kartofler, når I nakker monster? Eller er det en ny opdatering? Fordi jeg ved ikke lige, hvornår at monsterne har lært at høste. Nå, nu er der snart gået 8 minutter. Men det gør vel ikke så meget. Vi fortsætter bare. Okay. Det her bliver sjovt. Ja, nu er der gået 8 minutter. Det var hyggeligt at spille med jer. Der er lidt skelet. Det nakker jeg. Og så slutter jeg for i dag. Dø! Ja, 2 skeletter. What? Er der flere? Nå, men skal vi bare sige, at vi slutter for i dag, eller? Ja, okay. Ja. Vi slutter for i dag. Ja, okay. Hej. Ses snart igen. See you later, som vi siger på... Ja, okay, det er fucking lige meget. Hej.